gerne have et indlæg på 1200 ord om ud fra. Rigtig hjertelig velkommen her til SEO-kurs. Vi kommer til at se på, hvordan du kan bruge ChatGPT til at generere nogle rigtig gode tekster. Men ikke nok med det her med at generere en tekst i ChatGPT. Vi kommer til at kigge på alle de elementer, du skal bruge i forbindelse med konverteringen af den tekst, den laver. Sådan, så den rent faktisk kan bruges til noget. En ting er jo, at vi kan få ChatGPT til at lave en tekst, og så vil du rent faktisk komme til at rank på det her. Det vi får, kan vi sige optimeret bedst muligt, det er vores generiske ord.